Velkommen til endnu en video på min YouTube-kanal. I dag skal jeg destruere dette pixelark af Rainbow Dash, der ligger på en sky bag ved mig. Det er bygget af en af mine venner, jeg ikke er så gode venner med mere, så derfor skal det ikke have en plads på min server mere. Jeg ved godt, han er skide ligeglad med det, men det er jeg ikke, derfor vælger jeg at lave denne video her. Og ja, hvad skal jeg sige? Vi blev uvenner på et latterligt grundlag, men det skal vi lade ligge, det river vi ikke op i nu. Husk at like, husk at skrive, hvis I har spørgsmål, og ja, pas på jer selv derude, der er kun jer, der gør det. Læn jer tilbage, og hygge jer og nyd videoen.